Alkoholkulturen blandt unge er større end nogensinde. Tusindvis af unge går i byen hver weekend og drikker sig for sans og samling. Men hvad er grunden til, at den er så vildt udbredt? Blandt andet har alkohol en meget positiv kulturel position. Forældrenes tiltro, at de unge de kan styre sig, er meget stor, og alkohol er meget lidt tilgængeligt. Alkohol, fester og fuldskab er vigtigt for integrationen i grupper af jævnaldrende. Og de 4 grunde kommer vi ind på igen senere. Men hvad er alkohol egentlig? Vi har spurgt kemiingeniør med Ph.D. i alkoholer, Thorvald Johansen. Nå Thorvald, kan du fortælle os lidt om, hvad alkohol er? Ja, det kan jeg. Den alkoholtype, vi drikker og kan købe i supermarkedet, hedder etanol. Dets kemiske navn eller formel hedder C2H5OH. Vi kan også se den molekylemodel lige her. Måden den bliver fremstillet på er f.eks. ved vin, at man tager vinsaften og lægger den ned i et lufttæt rum, så det kan blive tilført ilt. Man lægger den ned sammen med nogle gasceller, og der er selvfølgelig, da der er sukker i vindruerne, når de bliver presset, så ligger de dernede, og gasserne ligger og hygger sig og lever i det her vinen, og så over tid så skaber det alkohol. Men hvis man tilfører ilt, så vil det ikke skabe alkohol, og så vil det skabe vand og carbondioxid. Vi har mange forskellige typer alkohol i vores hverdag. Den vi, som jeg snakker om før, etanol, altså med den vi har i vores vin og vores øl og vores andre drikkevarer, er på 93% ren alkohol. Den bruges til afspritning og fjernelse af pletter på forskellige ting, f.eks. din radiator, et gulv eller hvad nu ellers vi har. Og det så har vi de mere skadelige typer af alkoholer som glycerol og metanol. Metanol er den mest skadelige af de to. Den går ind og ødelægger din synsnerve og risikerer at gøre dig blind. Udover det kan den gøre dit blod syrligt ved at sænke dens pH-værdi, som kan risikere at ødelægge dine indre organer og ødelægge din blodbane indenfra og ud. Nu ved vi, hvordan alkohol er opbygget, men hvorfor er det, vores kroppe reagerer, som det gør, og hvad er det der sker i os, når vi tager den første slurk? When you drink the alcohol, it flows into your blood through your stomach and the small intestine. If you haven't eaten anything in a while, the alcohol just directly flows into the blood. And from the blood, it flows further to your other organs, like the brain and the liver. We'll talk about the brain later. But the liver breaks it down. Not all of it. The rest is getting out of your body through your sweat and other body fluids. Folk de ændrer sig, når de drikker. De ændrer deres adfærd. Nogle kan blive mere åbne og have lettere ved at få bekendtskaber og blive mere venlige, hvorimod andre de kan blive voldelige og højtråbende. Det er fordi, der er nogle hæmninger, der holder os tilbage i vores hverdag. De hæmninger de forsvinder, når vi drikker alkohol. Om vi så får det bedre eller får det værre, det er jo så afhængigt af, hvad det er, de hæmninger holder dem tilbage. Om det er vold eller om det er venlighed. Der er også rigtig mange, der begynder at tåge rundt og falder, fordi de mister deres balance på grund af, at alkohol går ind og påvirker kroppen. The alcohol affects the nerve cells, especially the ones in the brain, the places that contains a lot of GABA, which is a chemical messenger. And it makes it harder for the nerve impulses to pass on. The places that contains a lot of GABA is the hippocampus, which is responsible for your memory, the brain stem, which is responsible for your blood pressure and is also a part of the central nerve system, and the small brain, which is right here, which is responsible for your balance. Når vi drikker, så forventer vi, at der sker noget godt. Og det gør der tit også. Det er ikke nødvendigvis det, som vi normalt vil se som godt. For eksempel, vi kommer til at ødelægge en vase. Men så har vi det sjovt, og det er også en god ting. Forældre, de laver tit aftaler med deres unge omkring, hvor meget de må drikke, og at de selv skal sørge for at komme hjem, eller have en aftale om at komme hjem. Og jo flere gange, at de overholder de aftaler, desto løsere snor får de også, desto mere får de lov til at drikke. Og det grunden til, at forældrene gør det der, fordi det er også typisk sådan selv, de er blevet opdraget, når de kommer til alkohol og fester. Alkohol er nok det mest let tilgængelige rusmiddel, der er. Først og fremmest skal du kun være 16 for at købe de svage alkoholprocenter, og så stort set i alle butikker
discountbutikker, kiosker, supermarkeder, der er der en eller anden form for alkohol. Enten bare noget så normalt som øl. Som ung, så drikker man rigtig meget, og det gør man blandt andet, fordi det er en icebreaker. Kommer man ind i en ny klasse, f.eks. når man starter på gymnasiet, så er det så at tage ud og så holde en fest sammen, det gør man lige pludselig har nogle oplevelser, man kan knytte sig til, og så man knytter sig som klasse meget hurtigt. Grunden til, at disse regler, som vi kan kalde det, ikke er blevet ændret omkring alkohol og alkoholforbrug i forhold til unge, det er, at som en kendt sociolog sagde, at for at man skal kunne ændre reglerne i feltet, så skal man være uden for feltet. Det betyder, at for at du skal have mulighed for at ændre reglerne for alkoholindtagelse, altså med at det er meget normalt, så skal du helst have en udenforstående for feltet, en der ikke drikker så meget, eller en der slet ikke drikker, for dig mulighed for, at det kan blive ændret. Vi ved nu, at alkohol påvirker vores indre og vores ydre, og hvorfor vi danskere overhovedet drikker så meget, som vi gør. Alkohol påvirker dele i din hjerne, som gør det svært at opføre sig normalt, men man hygger sig alligevel. Vi håber, at I kunne bruge det her til jeres videre forløb omkring alkohol.